Sidste traktor til start på Brande Ny Pulling Arena ved dette års Eurocup. Det bliver Next Sensation fra Holland med Jurian Duin. En Valtra slutter super eller pro-stop-klassen af. Men det var en super pro-stop-klasse. Ja, super pro-stop. Ja, der går jo lidt tid. Next Sensation bliver klar. Ja, se nu hvad der kommer ind fra vest derude. Det kunne jo egentlig godt have gået hen og give regn alligevel. Så det er nok godt nok, vi har holdt på. Jurian Duin kører dagens sidste træk. Skal han op og spille med i top? Ser faktisk rigtig godt ud her både ved 60, 60 og 70 meter. Men placerer sig nede ved en 3., 4. plads måske. 91,54. 91,54. Og det rækker ikke til top 3 her på dagen. Vinderen, det bliver